Velkommen til jagten efter den bedste pizza i Napoli. Vold lækker jo. Første sted på turen er Lombardi. Umiddelbart første indtryk af pizzaen. Super lækker. Meget, meget tynd bund. Olieret godt til. I dag tager vi på en kulinarisk rejse til intet mindre end pizzaens hellige land. Napoli, den uofficielle hovedstad for den ægte italienske pizza. Og for at hjælpe mig med at finde byens bedste, har jeg skaffet hjælp fra en af kokkeverdens store talenter. Lasse er med, fordi at han er kok og super, super skarp til at smage, hvad der er godt, og fortælle mig, hvor det er, vi skal hen. Og han kan fortælle lidt dybere omkring, hvorfor det er, at det her det enten er en god pizza eller en dårlig pizza. Lasse han arbejder for Hotel Romeo her i Napoli, og derfor bor han faktisk også hernede og har boet her i 2 måneder nu, hvor han arbejder fuld tid på Hotel Romeo. Og Hotel Romeo har 1 Michelin-stjerne. Vi er blevet en halv pizza rigere i maven og 6 euro fattigere. Solid pizza. Altså, der var lige nogle ting, der manglede. Der var olivenolien var ikke skidegod, den der var på. Det var ikke sådan helt over at spille. 6 maradonaer ud af 10. Den blev lidt for sharpet til sidst. For mig bliver det en 6 ud af 10. Ses over til næste. Dans top, ligesom Bette Kær, ligesom Lisa Per, ligesom Kjell og ligesom Hilda er jeg. Opa, opa. Her sidder vi. Pizzeria Brandi. Og vi har lige fået vores pizza. Det er den originale margarita, det her. Og vi er mega spændt på at smage, hvordan den rigtige pizza smager. De er en del mindre end dem, vi har fået tidligere i dag. Det er rigtigt. Størrelsen er ikke så stor. Og dyrere. Hvad var det? Det koster 8? Den her, den koster 8,5. 8,5? Lad os se, hvad den kan. Lad os se, hvad den kan. Nej. Fuck. Hvad siger du, Dino? Det smager sindssygt. Ja, ikke? Hvad sker der? Der var den så god. Den her, den er virkelig, virkelig god. Det er en pizza med spræl i. Bøffelmozzarella. Rigtig bøffelmozzarella. Mm. Det kan man smage sødmen. Den er helt anderledes, ja, end den anden mozzarella, vi har fået. Wow. Den er, tomatsovsen virker så frisk. Sparker virkelig igennem. Olivenolien, den er virkelig top. Altså, det er noget, de ikke kan spare på her. Den er ikke sharpet eller noget som helst. Den er bare, du ved, clean. Den er clean. Lækker. Præcis, den behøver ikke noget andet. Men rødvin, god musik, legemusik, altså de sørger sgu for dig. Så betaler jeg sgu gerne de der 3-4 ekstra euro for lidt mere kvalitet. Præcis. Jeg tror, det her det er sgu en, for mig, 10 ud af 10. 10 ud af 10. Det er 10 ud af 10, det her. Lad os se, om der er noget, der kan slå den her, men jeg tror, det bliver svært. Det bliver meget svært. Vi ses over til næste. D'amore a cura canto a me canzoni. Vi sidder på Starita Pizzeria, som også er en af de mest anerkendte og berømte pizzerier i hele verden. Det er et pizzeria, der er åbnet i 1901. Så vi snakker altså også om et pizzeria, der har været åbent i over 100 år. Man hører altid fra de lokale, når man spørger dem, hvor er det bedste pizzeria? Og svaret, det går altid herpå. Vi har stået i kø i kvarter eller sådan noget. Lad os se, om det er det værd. Første indtryk. Den er fandme flot. Altså virkelig en flot, æstetisk pizza. Mozzarellaen, den ser ikke så flydende ud, men den ser virkelig god ud alligevel. Jeg kan bare ikke vente med at sætte tænderne i det her. Altså, Dino, det er noget, som får mig op at spille det her. Napolitano. Ultimative pizza. Lige så lille, som den er på Bartmani. Men hypen her omkring, den er 10 gange større. Jeg glæder mig i hvert fald til at prøve det. Første bid. Første bid, skål. God dag. Okay. Det her det er uden tvivl. Det er det bedste, jeg har smagt nogensinde. Bedste bidder ever. Det her, jeg vidste ikke, hvad en 10 ud af 10 var, indtil jeg smagte den her. Det her, det bryder skalaen. God damn. Jeg har aldrig prøvet noget lignende.
mozzarellaen er røget. Det er ikke min smag, tydeligt. Utrolig røget. Ja, og det smager rigtig røget. Og jeg elsker det. Det er mega, det fungerer bare. Det symfonerer med dejen, som også er... Altså, det er jo også på den lidt brændte side, men altså... Det er jo det, man vil have. Det er en af de bedste pizzaer, eller det er den bedste pizza, jeg nogensinde har fået det her. Det smager bare fantastisk. Og jeg kan ikke beskrive det, hvor godt det smager, fordi at, altså, det er bare noget, man skal opleve. Og det er derfor, at folk står i kø her udenfor. Grunden til, at den her pizza den adskiller sig fra andre margaritaer, det er simpelthen fordi, at den er stik på forhånd. Dejen, det er simpelthen stik på forhånd, og så er den sådan forbagt i en frityre, faktisk. Bagefter, så bagt i ovnen. Og det er ligesom det, der skiller den så meget ud fra andre pizzaer her. Og det giver bare sådan en helt anden oplevelse. Det gør, at skorpen den er meget mere sprød. Men den har bare sådan en helt unik oplevelse, når man spiser den. Nu har vi prøvet tre margarita pizzaer. Jeg vil sige, at ud af de tre margarita pizzaer, så er det uden tvivl den, der er den bedste, vi har smagt i dag. Hvis jeg havde vidst, hvad en 10 ud af 10 pizza var, så havde jeg givet den anden 10 ud af 10. Fordi det her er 100% 10 ud af 10'eren. Og slår den anden af pinden. Det her er den bedste pizza i Napoli. By far. Tak for at se med. Like og subscribe. Vi ses. Yeah, he's a big YouTuber in Denmark. Yeah.